Goddag, mit navn er Andreas Nørgaard, og jeg underviser marketing i, hvordan man sætter cover op til magasin og gør det parat til print. Yeah! Og vand, det er godt. Og jeg skal vise to forskellige måder. Den ene måde er, at man gør det parat til en limryg, man har købt i forvejen. Og den anden måde er, at man gør det parat til en limpistol. Og den kan man ikke købe hos boghandlen, tror jeg ikke, men man kan gå ud og købe den i Bauhaus eller noget lignende. Yes. Og vi starter ud med den, hvor man bruger den der er mest normal at sætte op, og det er den, hvor man laver en manuel limryg, altså hvor man bruger limpistol. Så den viser jeg lige. Jeg har vist i forvejen til klassen, hvordan man laver det cover, men nu viser jeg bare lige mega hurtigt igen. Altså uden at vi tager højde for, hvordan det skal se ud, men bare så formatet er korrekt, og så vi har lavet ryggen parat, og så vi gør den parat til print. Fordi at den del, vi ikke fik gjort sidste gang, det var at gøre parat til print. Så det tager vi lige hurtigt. Jeg siger file new document, og det, I behøver ikke gøre det her, medmindre I tror på, at I kan følge med. Det tror jeg ikke, I kan, fordi I må ikke stille spørgsmål. Ærgerligt. Men den her video, den kommer ud med det samme, efter vi er færdige med det, vi laver i dag. Altså, jeg skal nå at uploade den selvfølgelig, men den kommer ud sådan forholdsvis hurtigt, så I egentlig bare kan gå i gang i de timer, I har med Rikke bagefter, fordi sådan som jeg har forstået det, så er det hende, der sætter ind i nogle driver-funktioner, men så er det primært rettet mod os og print, det I skal have med hende. Hende skal I have over middag her, ikke? Så på den måde, så har I egentlig en masse tid til at arbejde videre på det, som jeg fortæller nu, egentlig her over middag. Yes. Cool. Jeg vil sætte det her til at være A4-format. Det behøver jo ikke nødvendigvis være det format, I bruger. Men det er det, jeg vælger at bruge. Og det er også så fantastisk, fordi så når jeg skal ned i printerrummet og vise, hvordan det her fungerer, så behøver jeg ikke at skære siderne til. Fordi så lader jeg bare som om, at der ikke er noget farve, der går ud over kanten nogen steder. Men den problemstilling skal I selvfølgelig arbejde med. På de indvendige sider også. Okay, det er lige meget. Nu skal jeg ikke snakke så meget. Vi vælger, at det er A4. Jeg er sådan set ligeglad med margen og en størrelse. Det vil jeg normalt gå op i. Men det er bare en A4, og det er facing pages. Yes. Og den er gjort parat til print. Hvis nu I havde gjort den parat til web, i forhold til, at I bruger RGB-farver og sådan noget, fordi I gerne vil bruge den til magasin senere, så kan I jo allerede, selvom I har sat den til print eller til web, så kan I bare trykke create. Og så i InDesign, der kan man jo altid lige gå ind og sige, at den skal bruge et andet farverum. Der kan man jo bare skifte fra at være smyk til at være RGB. Eller omvendt fra at være RGB til at være smyk. Og dermed ved vi, at så er den parat til at arbejde i smyk-profil frem for RGB-profil. Afhængig af, om vi skal bruge det til skærm, til web eller til print. Og der er nok nogle af jer, der tænker sådan, document RGB, hvad er det egentlig for en RGB, den bruger? Hvad er det for en RGB-profil, den bruger der? Og hvad er det for en smyk-profil, den bruger her? Er det coded for grad 39 eller hvad? Det kan man altid gå ind og se i color settings i sit InDesign. Så edit color settings, der kan man lige gå ind og se, hvad står den egentlig til at bruge? Og der er min sat til at bruge den forkerte RGB-profil for eksempel. Den er sat til at bruge sRGB, og den skal jo bruge Adobe RGB. Så der vil jeg selvfølgelig lige gå ind og lige skifte det til at den bruger Adobe RGB. Lige scroll ned til den. Adobe RGB 1998. Kun for grad 39, det er perfekt. Så siger man jo bare OK. Og så når man har gjort det, så ved man, at når man går ind og siger Edit Transparency Blend Space, at så ved at skifte over til Document RGB, jamen så bruger den Adobe RGB 1998. Fordi det var det, vi satte i Color Settings. Giver det mening? Ja, det giver total mening. Skal jeg ikke lige sige hej til jer alle sammen, så vi kan høre på videoen, ja. Hej alle sammen. Hej. Ah, der var fandme ikke passion i det der. Kan vi lige høre det igen? Hej alle sammen. Hej. Ja, og der er kage i dag, så okay. Så det jeg så vil gøre ved den her opsætning af magasiner, det har vi set før det her, så jeg gør det så hurtigt som muligt, så vi ikke spilder tid på noget, vi har lært i forvejen. Men det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil gå op på min masterpage, og så vil jeg lige sørge for, at vi får en ryg. At der simpelthen kommer en ryg imellem de her to sider, fordi at det skal jo være coveret, og på et cover, der er der jo en ryg. Og det er jo der, hvor vi putter alle sider ned i, og får det lige med dem fast.
så at vi får et magasin, vi kan bladre i. Så her skal jeg altså gå ind og lave en tredje side i midten, og den måde, vi gjorde det på, det var bare lige at højreklikke på vores A-master heroppe, højreklikke på den, og så lige vælge Master Options for A-master. Og så vælger vi, at Number of Pages, det er 3. Altså, at der er en mere side. Og dermed kommer der en kæmpe ryg. Jeg håber ikke, der er nogen af jer, der nogensinde laver så bredt et magasin. Det ville være sindssygt. Nå, ja, okay, så sjovt det heller ikke. Men jeg var ikke klar over, hvor stor en mobbedreng det ville være. Det, altså, det var for vildt. Nå, men så skal vi lige sørge for, at vi kan ændre på bredden af den her ryg, der skal vi lige klikke en gang op her i pages-pedalet på den midterste side af de 3, så den lyser blå. Fordi så er det den, vi redigerer nu, fordi vi skal have fjernet de her margener, der er. Fordi de kommer til at forhindre mig i at ændre på sidestørrelsen. Så der går jeg simpelthen op lige i, efter jeg har sørget for, den lyser blå, den midterste A-master her. Så går jeg lige op i Layout, Margins and Columns. Ah, væk med dig i din infobox. Jeg gider den ikke væk, eller hvad? Det er fordi, jeg lige har fået en ny computer, så alle programmer, de er installeret på ny, så den skal give mig en masse træls ting. Nå, men så i toppen og i bunden. Det er fint nok, men den i left og right, den skal lige sættes til 0. Så i left og right her, og hvis jeg har slået linken til, så ændrer den jo alle ting på en gang, så den slår jeg lige fra. Og så whatever, den nu stod til. Jeg behøver sådan set ikke at have noget i top og bund. Nu skriver jeg det bare, fordi jeg synes, det ser flot ud. At vi har sådan en streg, der flugter her. En margen, der flugter. Og der siger jeg OK til det. Og så kan I se, nu har jeg fået fjernet den der kantmargen ud til venstre og til højre. Og det næste skridt i processen, det er så at gøre ryggen smallere. Så der tager jeg det værktøj, der hedder Page Tool. Vi har lært det her, så no worries. Der ligger allerede en video ude på YouTube i forvejen omkring det her. Men den her, den kommer til at være lidt mere specifik i forhold til print i dag. Og så også i forhold til at skulle lave limryg, man køber i boghandlen. Nå, jeg bruger Page Tool. Det ligger lige under den sorte pil. Og så kan vi se, at den midterste side bliver aktiv. Der tager jeg og ændrer min width til det mål, der passer med højden af det antal sider, der skal være i magasinet. Så hvis jeg med min lineal måler antallet af sider, jeg tænkte nok, der ville være en sælger, der ringer til mig i dag. Skulle jeg sætte den på lydløs? Jamen, de ringer altid. Spam 5 hedder den her. Jeg kalder dem Spam 1, Spam 2, Spam 3. Nå. Yes. Så skal vi lige ændre det her format. Og hvis nu jeg havde målt med min lineal, det her antal sider, lad os sige de 140 sider, til at være 6 mm. Jamen så er det jo detaljer, tænker jeg jo så indsat her. Men der skal også lige være lidt ekstra plads, fordi den her ryg kan altså godt blive lidt tyk. Så det vi gør, det er, at vi siger, at den skal være 7 mm, hvis det er 6 mm, vi har målt. Så altid lige en millimeter højere end det tal, man målte sig frem til. Yes. Og det kommer selvfølgelig an på, hvis I laver sådan en mega tyk papryg. Altså, det ved jeg ikke, hvorfor I skal gøre det, men det kunne være, at det er en eller anden særudgave, I laver. Så kan det være, at det hele 2 mm, I vil tilføje. Hvis det er en virkelig tyk ryg, I skal have lavet. Fordi I printer på pap. Altså, men så er I også skør i hovedet. Men nu har vi fået lavet den der fine ryg, og det er jo perfekt. Så hvis jeg skal lave både til forside og bagside, så tager jeg egentlig bare lige... Undskyld, ikke forside og bagside, men de indvendige sider også af coveret. Så tager jeg lige og laver en kopi af min master, så jeg tager simpelthen bare lige og højreklikker på min master, og så siger jeg egentlig bare Duplicate Master Spread A Master. Og så får vi en A master og en B master, som er identisk. Og det er bevidst, at jeg duplicated dem først, frem for at lave en masse ting på A-masteren, før jeg duplikerede. Fordi jeg ville jo ikke have det samme indhold på de indvendige sider, som på de udvendige sider. Yes. Okay, for at simulere, at det her det kommer til at være en forside, så går jeg altså bare lige ind og laver, lad os sige, et stort billedfelt på A-masteren. Jeg har lige dobbeltklikket på A-masterens højre side. Og så, ja, i stedet for at indsætte
et billede i billedfeltet, så sætter jeg bare lige en farve ind. Så det bliver en blå farve. Whatever. Så det er altså et billedfelt, men jeg har givet den farven blå. Og jeg synes lige, den er lidt for voldsom, den blå der, så vi dæmper den lige lidt i swatches. I tint. Godt, og der skal også være en bagside. Det kommer nok bare til at være en eller anden farve, der kommer til at ligge der. Så der laver jeg bare en almindelig rektangel. Fylder den med sort, og der kommer jeg til at begå den fejl, at jeg havde kantfarve på i stedet for fyldfarve. Så jeg skal lige være sikker på, at den går helt til kant. Sådan. Og så vil jeg selvfølgelig også lige have et eller andet på ryggen her. Så jeg fylder lige rip. Ah! Der skal ikke være kantfarve på for helvede. Sådan der. Og den her ryg, bare lige for at vi kan se, at den står ud. Så putter jeg bare lige farven gul. Jeg håber ikke på, at I nogensinde giver det sådan nogle grimme farver til jeres dokument. Det ligner jo et eller andet helt forfærdeligt der. That's it. Jeg skriver lige for, at man kan skelne mellem den ene side og den anden side. Så skriver jeg bare lige forside cover her. Fordi så kan vi også se, når vi printer det ud, at de er kommet ud i den rigtige rækkefølge. Så jeg skriver lige forside cover. Clover, hvad fanden? Hvis jeg lige kan stave rigtigt. Og så gør vi lige den her lidt større. Sådan der. Så det er jo smadret fantastisk. Der. Jeg laver lige en kopi af det herover, og der skriver jeg bare lige bagsidekover. Bagsisse. Hvad fanden? Dobbeltklikker lige på den der kant, så den udvider sig. Yes, så nu er min A-master lavet, så går jeg lige ned til min B-master nu. Jeg kopierer altså bare lige nogle af de her farver. Det er mega flot. Smutter jeg ned her til B-masteren. Paster lige den farve ind der, og den putter vi også lige ind herover. Se, nu skal I lige vide, at der er flere af jer, der vil være tilbøjelige til at putte farve her indvendigt. Lige der. Tænker I, det gjorde vi da udvendigt. På ryggen. Altså på den her kant. Men I må fandme ikke putte farve indvendigt. Fordi det er der, hvor limen den skal ligge. Hvis I putter farve der, så i stedet for at lime, så begynder den at lave sådan en opløsning af den farve, der er i papiret. Så der må ikke være farve i den indvendige ryg. Men for at, det er rimelig vigtigt, at man lige laver et eller andet på den side. Fordi vi kommer til at bruge noget ind i printmenuen, der hedder... at den ikke skal print blank pages. Så jeg skal lige lave et eller andet. Om så er det en prik, det er sgu ligegyldigt. Jeg kan godt lige lave sådan en lille kast derop. Ikke også? Fordi at den skal printes den side, og jeg kommer til at indstille den til, at den ikke må printe blank sider. Så det er bare, der er et eller andet, så den identificerer, at der er et objekt derpå. Det er fint. I må bare endelig ikke trække den så stor, at den kører herned til. Fordi at så limen den går i opløsning. Så kommer den ikke til at virke. Yes, så bare lige sådan en, kan I se hvad jeg har lavet? Jeg har bare lavet et eller andet simpelt. Det er sådan set ligegyldigt hvad I laver. I kan også bare gøre sådan der. Altså, bare der er et eller andet på den side. Yes. Men det er på grund af noget med printerfunktioner bagefter, fordi jeg indstiller den til, at den ikke må printe blank sider. Og finder I ud af, hvorfor det spiller en rolle. Så sagde jeg til jer sidste gang, at det vi kom til at gøre den her gang, var, at vi ville sætte den til at print master pages. Print master pages. Det har jeg besluttet os for, det gør vi ikke. Vi gør en ting, der er bedre, som gør det lettere for jer. Så hvis I har lavet det hele par A-masters og B-masters, og så skal sende dem til print, så det er til når vi laver det med limpistol. Så det vi gør, det er, at vi markerer lige hele A-masteren heroppe i pages, og så trækker vi den ned efter side 1, og så giver slip, så den kommer til at hedde side 2-4. Så tager vi B-masteren, den venstre side, lige shift-klikker på den højre side, og så trækker vi også den ned, og ligger under, så det hedder, kommer til at hedde side 5-7. Yes. Og nu er jeg nede på de fysiske sider, kan I se.
Jeg kunne også have kaldt dem her, ja, det gør jeg sgu lige. Øjeblik, jeg tager lige at kalde dem her indvendige cover og udvendige. Eller undskyld. Nede på min B-master her. Der tager jeg lige og skriver indvendige cover her. Ja, og så kunne jeg jo skrive left. Nej, det behøver jeg ikke. Det er fint. Det gider jeg ikke så. Rup. Det er bare lige så ved vi, at det er i hvert fald det er de indvendige sider, der kommer ud på print. Det er sted, de skal. Nå, så kan I se, den måde, at dokumentet gerne skal komme til at se ud til sidst, det er sådan her. Og det vil ikke være svært at lave jeres dokumenter om til at gøre det på den her måde sidste gang, fordi der lærte vi bare, hvordan man satte dem op i toppen, op i A-master og B-master. Og så trækker man ind bare ned her på de fysiske sider. Og det er også fint, fordi på den måde kan vi bruge masterpages, ligesom vi plejer at gøre, som et template, der kan bruges måned efter måned ved hver ens nye udgivelse. Så handler det bare om at rette på de fysiske sider hver måned. Nå, det vi skal gøre nu, det er, at den her, den skal sendes til print. Eller den skal også parat til print. Og der, jeg vil ikke have, at den printer blanke sider, og jeg kommer jo ikke, det er jo... Se, InDesign har jo den her hage med, at den starter altid med en side til højre. Og lige nu, der vil jeg vil jo ikke have printet den her første side. Men hvordan kan jeg undgå at printe den første side? Det er lige ved at låse, enten låse elementerne op, der er her, ved at Shift-Command-klikke på den, og så trykke slet. Jeg kunne jo også bare op i min master pages trække en non-side nedover i stedet for, så den ikke bruger nogen master, og dermed bare bliver blank. Uanset hvordan man gør det, så er det meget vigtigt, at den første side er blank. File, export, og så egentlig bare, når jeg eksporterer den, lige kalde den et eller andet. Og så save. Og så herinde, der går jeg lige ind og vælger den, der hedder spreads. Og på den måde, så hvis bare I har sørget for, at de stod ligesom vi havde dem til at stå før, så kan I lige trykke. Det vigtigste er, at der står spreads herinde. Og så selvfølgelig, at vi har sat den til de rigtige indstillinger. Og jeg kan eventuelt også putte bleedmarks og hvad på export. Og så kan I se, at resultatet, der kommer af det, det er simpelthen, at vi får et dokument, hvor at I egentlig bare skal slette den første side. Og det er den korrekte måde at sætte det op til print, hvis man skal bruge det med limpistol. Yes. Se, der er ikke den store forskel på at sætte det op til print, hvis man skal bruge det med sådan en limryk her i stedet for. Den eneste forskel er egentlig bare, at vi bruger stadigvæk de to sider, der er her. Faktisk så kunne man lave to dokumenter. Man kunne lave et nyt dokument. Jeg tror egentlig bare... det jeg vil gøre, det vil være, at jeg vil gemme det som PDF, og så vil jeg egentlig bruge den her side, altså selve bagsidekoveret og forsidekoveret, de to vil jeg bruge. Men de indvendige sider skal være anderledes, fordi de indvendige sider skal spraylimes fast til coveret, der bliver sat uden på det her. Man putter spraylim på et cover, og så limer man det sammen med de indvendige yderste sider. Jeg ved ikke, man kan se det der. Yes. Så det vil sige, den ting, der kommer til at være fuldstændig identisk, når man bruger en limryk, man har købt ved boghandlen, det er bagsidekoveret og forsidekoveret. Det skal være det samme som før. Så der har jeg jo allerede sendt det til, printet det som en PDF, sådan at det er blevet til en PDF-fil på jeres computer. Så den eneste ting, der skiller sig ud, det er, at det indvendige cover, de to sider der, at de skal egentlig bare printes som en A4-side, uden der er en ryk. Fordi ryggen skal jo ikke printes. Den eksisterer i forvejen lige her. Ikke også? Den eksisterer i forvejen, ryggen lige der. Så den skal ikke printes med ud. Der skal bare lægges to sider ned i det her, som man så limer coveret sammen med. Ikke også? Den udvendige coverside. De skal limes sammen med nogle indvendige sider. Så det jeg skal have lavet, det er, at jeg skal lave en fil, hvor de her to sider er i, uden at der er den her midterste ryg. Så det jeg gør der, det er egentlig bare, ja, først og fremmest så har jeg låst det her, så jeg låser det lige op. Og så siger jeg bare lige copy.
Og så laver jeg simpelthen lige et nyt dokument, og det siger jeg, sætter jeg til at være A4 størrelse. Super duper. Og jeg laver lige to sider her i. Jeg skal have side 1 og side 2. Og så paster jeg sgu bare. Så kan I se, så side der. Nu bruger, I skal selvfølgelig selv bruge bleed kant. Og så kan I se, så har I lavet de to sider. Og dem kan I printe, eller også så kan I hjemme som PDF, hvor I selvfølgelig printer dem som to separate sider. I skal ikke printe som duplex. De skal jo ikke, den ene kommer til at ligge i starten af magasinet, den anden kommer til at ligge til sidst i magasinet. Så i det her tilfælde, der vil jeg lige sige file. Jeg vil nok bare eksportere det her. Eksportere til en PDF. Bam, badam, bam, bam. Den kalder vi bare lige indvendige sider. Og så siger vi til Limerick. Boghandlen. Så kan vi virkelig huske, at det er boghandlen, jeg købte af. Og den skal, ja, alle de her indstillinger, som er gode og gemme som i PDF, dem kan I jo få at vide at række. Fordi det er det, hun skal undervise jer i efter, eller genopfrisk hos jer, efter de timer, I har i middag, til middag. Så jeg sætter den bare til high quality print, fordi vi skal ikke til at gennemgå alle de der forskellige ting. Og så, man kan jo selvfølgelig lige her indsætte alle de her bleedmarker, alle de her marks til. Og så vælger jeg export. Godt, så det jeg vil gøre, det vil være, at jeg vil gå ind og vælge den her, der hedder Edit PDF. Ja. Edit PDF. Og så vil jeg sådan... Nej, det behøver jeg ikke engang. Jeg kunne bare gå ind i sidepanelet her, og så egentlig bare... Og så højreklik på den her side, og så bare vælge at delete den. Delete page. Og dermed har vi altså et dokument, der kun består af de sider, der skal bestå af. Jeg lukker lige for det her panel. Så kan I se, så har I lige præcis de sider, dokumentet skal bestå af, og så kan I bare sætte dem til print. Og den måde, vi så sætter det til print, det er File Print. Og ind i den menu, der sætter I så de samme indstillinger, jeg fortalte jer, I skulle i InDesign. Men man kan jo godt printe direkte fra InDesign. Det er jo velkommen til at gøre. Den printer bare typisk hurtigere fra Acrobat, fordi der er den komprimeret alle filerne, så de fylder mindre, mens det stadig har bibeholdt en høj kvalitet. Så hvis I gerne vil have den printer hurtigere, så er det oftest bedst som en PDF-fil, frem for en InDesign-fil. Yes. Og det jeg så gerne vil have jer til at gøre, det er jo også til stilling til, først og fremmest, ja, at den her ene side, den skulle slettes. Men så det næste, det er, skal den printes med en limryg, der er købt i boghandlen? Hvis den skal det, så skal jeg slette de der indvendige sider. Det er det, jeg fortalte jer om før. Så skal jeg slette de der to indvendige sider, fordi vi har jo i forvejen en limryg, der er indvendig her. I det modsatte tilfælde, hvor vi printer det hele med indvendige og udvendige sider, der er det jo fordi, vi bruger en limpistol til at spraye det ned i bunden. I det her tilfælde, hvis jeg bruger en, jeg har købt i boghandlen, så sletter jeg de indvendige coversider, ved at jeg højreklikker, og så vælger jeg delete pages. Og så printer jeg bare den her på en A3 overstørrelse. Yes. Og så har jeg jo lavet et andet dokument med de indvendige sider. Kan I se det? De indvendige sider der, de printes så på, ja, jeg ved ikke om det er A4 papir, det kommer an på, hvis de er i A4 i forvejen med farve ud over kant, så skal det jo printes på en A4 overstørrelse, eller A3 papir, eller A3 overstørrelse.
Fordi en A4 med bleedkant er jo større end en A4. En A4 vil altid være større end en A4, hvis der er farve ud til kanten. Fordi printeren kan ikke printe til kant, så derfor bliver jeg nødt til at printe på et større dokument, end den størrelse dokumentet er i foran. Det her er den korrekte måde at gøre det, hvis det er med den, man har lavet, man har købt i boghandlen. Der vil jeg så have de indvendige coversider som en fil for sig selv, og så vil jeg have selve den her side, den her side, som en fil for sig selv. Giver det mening? Cool. Fordi den her side, som I ser på skærmen her, den kommer man til at lime på her med spraylim. Yes. Og de andre to indvendige sider, de kommer til at ligge henholdsvis her og her, så de bliver limet sammen. Og så vil der være plads til ryggen hernede, at vi kan lægge alle de ekstra sider i.